trækker dem lige med op. Lidt nøjere den her maskine, der lige skal ned og have fat i den først. Det er dig, der skal op næste gang, Isabella. Hvad siger du til det? Jeg er meget bange. Eller lidt. Hvad siger du, Peter? Du går mok, du tager den nøgen, eller hvad? Jeg har tænkt mig ikke spændt mig bare stå op med hængdil, og bare stå op med den der helikopter. Se, jeg kan flyve. Smidigt.